Hej og velkommen til vores gennemgang af Galaterbrevet 4:12-20. Vi befinder os fortsat i probation, og passagen vi har til i dag tager form af et tilbageblik, måske endda et flashback. Det er en Paulus, der mindes de gode gamle dage med det retoriske husker i centrum. Og som altid til optakt vil jeg da lige repetere lidt af det vi havde sidste gang i Galater 4:1-11. Så giver jeg en mundtlig parafrase over passagen vers 12 til og med 20. Og til sidst kigger vi selvfølgelig på selve teksten. Hvad den forudgående passage angår, og det er jo vigtigt bare for at lige få zoomet ind på, hvor vi nu ellers er i brevet. Ja, der gælder det, at vi jo altså så i den passage, vers 1 til og med 11, en Paulus, der synes at italesætte de vilkår, som vi og I med det her klare retoriske både vi og I, nu er indlemmet i de vilkår, vi har, under hvilke vi lever, for så vidt som vi ellers har noget at have noget i. Og han anlægger i begge tilfælde, både om videt, der altså gælder i vers 1 til og med 7, og så i idet i 8-11, et klart temporalt sigte, et fortidigt sigte, i virkeligheden et lignende temporalt sigte, som han også fortsætter i vers 12-20, bare med et andet formål. I vers 1-11 skelnes der klart imellem tilstanden før og efter den skelsættende begivenhed, som han kan afsløre, blandt andet i vers 6, og som han jo ellers har hentet til så rigeligt også i kapitel 3 allerede, modtagelsen af pneumaen. Før pneumaen kom til, og i det tænker Paulus nok også en eller anden form for dåb, og selvom han ikke siger det så klart her, før det skete, ja, der var vi, til trods for at vi var arvinger, så var vi umyndige, vi var sat under den ene og den anden form for bevogtning, og vi var i en trælle lignende tilstand indtil den tid så ellers kom, da tidens fylde så kom, og hvor vi så ellers blev købt fri fra de vilkår vi tidligere altså trællede under i vers 5, at Kristus altså har frikøbte dem under loven, og det kan af gode grunde kun være jøderne, der er tale om, fordi ikke jøderne ikke er under loven. Og det gjorde han i 5a med henblik på i 5b, for at vi så ellers kunne modtage huiotesia, altså adoption eller sønnekår måske bedre. Og så de her noget kringlede og synes jeg fantastiske formuleringen i vers 6, at fordi I er sønner, og jeg synes, som jeg også sagde sidste gang, at man skal respektere den her anden pluralis form. Han siger til læserne, altså til de ikke-jødiske galater, at fordi I er sønner, så udsendte Gud eller sin søns ånd i vores hjerter, altså i ikke-jødernes hjerter, men i jødernes hjerter, i det ånden så dermed råber Abba Fader. At forudsætning for, at vi jøder kan have noget at have noget i og have Gud til far, jamen det er altså med udgangspunkt i, at der allerede er andre, der har ham til far, nemlig ikke jøderne. Og således er du så altså ikke længere dulos, og det her du i vers 7 er nok et led i den der såkaldte diatribestil, en retorisk vending, hvor han henvender sig i en du-form til en tænkt, typisk en modstander, men her altså en tilhører, om hvem det gælder, at du altså ikke er slave, men fri, og hvis du så ikke engang er fri, altså undskyld søn, jamen så er du selvfølgelig også arving til de der løfter, som så
Abraham i sin tid fik. Forudsætningen synes altså at være, at trællekåret i sig selv spærrer for modtagelsen af de her løfter, hvilket han lidt har hintet til i det forudgående, men noget han godt ved, han skylder en ordentlig forklaring på, og det kommer så først i det, vi har til næste gang fra 4.21 og frem, hvor han taler om forskellen mellem Hagar og Sara og Abrahams to former for sønner, hvoraf man kan argumentere for, at det i virkeligheden kun er den ene, der er en rigtig søn. Nå, men det skal vi nok komme til næste gang. Og så meget altså om første del af det, vi havde sidst i anden del, vers 8-11. Ja, der flytter han fokus, men fastholder den samme temporale udtryksform, og også det samme temporale sigte, og taler der ikke om vi, altså jøderne, men om I, ikke jøderne, om hvem det altså galt, at før end I kendte Gud, altså med det også dyrkede ham på den måde, som sig hører bør, ja, der vidste I ikke bedre. Der trællede I under de, der i natur ikke var guder og ikke er guder. Så på samme måde som vi jøder var underlagt de her stoikaia tu kosmu, som jeg forstår som en som forholdsvis kreativ omtale af loven og lovens ABC. Ja, på samme måde, der trællede I altså også i kære galater, altså ikke jøder, tydeligvis altså med et nutidigt sigte for øje fra Paulus' side om, at dengang I ikke vidste bedre, ja, så af gode grunde, så vidste I ikke bedre, og så er det forståeligt nok, at I altså var underlagt trældom, men nu ved I bedre, i hvert fald I ikke jødiske galater, I kender Gud, og som han så retter sig selv i vers 9, eller retter er kendt af Gud, altså at Gud kender jer, og vil kendes ved jer, som de ikke jøder I er. Ja, hvordan kan I så nu overveje igen at ville underlægge de her svage og fattige, eller måske endda tomme stoikaia, således at I nu altså igen ønsker at pålægge jer selv en eller anden form for trældom. Og med det mener Paulus nok helt konkret en eller anden form for dyrkning og gudstyrkelse af de kosmiske magter, himmellegemerne og den slags. Noget astrologi er der garanteret også iblandet, i hvert fald i lyset af vers 11. Der er noget med de allerede PT's overholder forskellige former for dage og måneder og årstider, måske eller i hvert fald tider og år. Og Paulus nu er bange for, at han altså har knoklet godt og grundigt forgæves, fordi det altså tydeligvis viser sig, at de allerede nu har en praksis, så er i modstrid med den, han allerede har etableret. Og det her er indirekte tale, han synes ikke, at han behøver at forklare mere. Det er selvfølgelig frustrerende for os moderne læsere. Men når han advarer, som han gør, så er det med slaveriet, trældommen for øje, at det at ville igen underlægge sig loven, hvilket de jo ikke har gjort før, men altså det, der synes at høre loven til, blandt andet altså en regel om, at man skal respektere helligdag, som jo også vi i den grad kender fra den jødiske festkalender. Det vil altså for Paulus i udlægningen her af 8-11, i hvert fald min udlægning, svare til, at ville underlægge sig fremmed magt, og ville tillægge kalenderen en betydning, som den ikke burde have, for så vidt som at kalenderen ikke længere bør regulere den adfærd, man har som menneske. Det er ikke længere det, der tydeligvis for Paulus er det udslagsgivende og det indholdsmæssigt relevante og det betydningsmæssigt tunge i den tilværelse, man har både med sig selv og med hinanden. Og som jeg kort lige overvejet sidste gang, som der var gentaget også her. Man kunne med rette overveje, hvad Paulus ville sige om vores moderne kirkeår, og hvad han ville sige om, at vi altså fejrer helligdage og skelner. Om han ville sige, at det er en trældom, eller om det er noget andet, han måske også har i tankerne, kan man overveje. Til passagen til i dag, altså vers 12 til og med 20, ja, den er udgjort af en samlet enhed, i hvert fald ifølge udgiverne, og det synes jeg, at de har god grund til at gøre.
Der er ikke nogen indryk undervejs, der er ingen mellemrum. Der er noget i tegnsætningen, der i hvert fald synes jeg i talesætte, at der kan tænkes at være nogle punktummer undervejs herunder. Især i overgangen fra 14 til 15 og i overgangen fra 18 til 19. Der er også andre punktummer, men umiddelbart vil jeg sige, at det er de to vigtigste. Også selvom der ikke indledes med stor begyndelsesbogstav i det umiddelbart efterfølgende. Så hvis jeg skulle inddele passagerne, det er kun som sagt et bud, I skal endelig bare have jeres eget, der er meget bedre, så vil jeg sige, at det passagemæssigt kan den så underinddeles i tre dele. 12 til og med 14, 15 til og med 18 og 19 og 20 til sidst. 12 til og med 14 er en optakt, den indledende del er et tilbageblik med en henvisning til den oprindelige modtagelse, som i brede vendinger, som Paulus var genstand for, da han ankom til Galatien. I 15 til 18 er det en lidt nærmere skildring af den iver og begejstring, som galaterne tidligere havde. En begejstring, som synes at være sidestillet, eller måske endda modsvaret, modstillet af den iver, som modstanderne konkret nu udviser over for galaterne, især eksemplificeret i vers 17. Og så endelig i vers 19-20 til sidst en afsluttende patosladet direkte adressering fra Paulus til galaterne, hvor han omtaler al den fortvivlelse, han altså pt. Befinder sig i, fordi han simpelthen ikke kan kloges på, hvad han skal gøre. Han er helt ude af sig selv af bekymring. Men som sagt, det er et bud, I skal endelig bare have jeres eget, der giver meget bedre mening for jer. Og så til teksten, som vi som altid gennemgår løbende, og hvor jeg som altid har bidt den over i nogle mindre dele, for pædagogikkens skyld. Og sådan her ser passagen til i dag ud i sin helhed. Tekstkritisk set er der visse varianter, som altid ikke alle sammen er lige markante. Der er en enkelt formulering her, der er udeladt i et enkelt håndskrift i papyrus 46, men ellers ikke. Så er der lidt enkelte tilføjelser hister her af småting, ingen af dem er markante, med undtagelse af denne her lidt længere tilføjelse i slutningen af vers 17, hvor der altså er nogle håndskrifter, der simpelthen har, af en eller anden grund, har sakset en hel formulering ind, som altså optræder i 1. Korintherbrev 12:31, det der med, at I skal søge de bedre karismata, altså bedre nådegaver, hvilket absolut ingen mening giver som tilføjelse her. Man kan godt forstå, at den ikke forekommer i samtlige udgaver. Tekken er hernede, mine børn, det er i visse håndskrifter blevet til teknia, altså en diminutiv. Så er det meget, meget små børn, der er tale om, men det er det altså ikke i de fleste håndskrifter. Og den eneste anden vigtige er denne her prøvelsen, hymon, jeres prøvelse, ntesakimu i mit kød, som visse håndskrifter, altså ikke, hvor de ikke læser hymon, men altså i stedet for mu eller noget lignende, hvor det altså min prøvelse, der er tale om. Det kan man sådan set godt forstå, at der er nogen, der undres over, men lad os endelig bare respektere, at der altså står hymone, og det er også det læsning, jeg følger, når vi oversætter i det efterfølgende. Og så vers 12 indleder vi med, og det første, det er en imperativ. I skal blive ligesom mig, fordi også jeg, som jer, brødre.
her, det er nok, den midterdelen her er nok en nominalsætning, så vi skal nok underforstå et, I skal blive ligesom mig, fordi også jeg er blevet ligesom jer. Det kunne også være futurum, selvfølgelig, jeg vil blive som jer, men indholdsmæssigt set, så synes jeg, det giver absolut bedst mening at se det som noget fortidigt, et overstået kapitel, at Paulus allerede er blevet som dem, brødrene her. Hvad han mener med det, det skal vi nok komme til. De bønfalder jer. Ja. I gjorde mig intet ondt. Han indleder i klare sådan patos vendinger, men direkte hjerteskærende appel til læserne, en klar opfordring til, I nu skal I ellers bare blive som mig, fordi jeg altså har jeg lyst til at tilføje, allerede er, som I er, brødre. Det håber og det beder jeg om, jeg bønfalder jer på mine blødende knæ. Og med en henvisning til dengang, det er, at I har ikke voldt mig noget ondt, eller gjort mig uret. Hvad mener han med det? Ja, det er jo selvfølgelig her, hvor vi som altid bevæger os ind i fortolkningerne, og i fortolkningernes overdrev, vil nogen sige. Men jeg vil gerne respektere hans, som altid, hans brug af pronomener her. Han taler til læserne, adresserer dem direkte fra lille mig til alle jer. At I brødre, og bemærk brugen af adelføje her, I skal blive ligesom mig, fordi jeg, og som sagt har lyst til at understrege det allerede, jeg er allerede som I er. Og går vi ud fra, at det her det følger lige på det, han har sagt i det foregående, det synes jeg, der giver absolut god mening, ja, så har han jo allerede netop i det foregående så klart i tale sat, at de, han, dem han taler til her, de er frie, de er frigjort fra det slaveri, de tidligere var underlagt. I skal blive ligesom mig, fordi jeg er som jer, eller måske endda er blevet som jer. Og det her ser jeg simpelthen som Paulus' fusion af de to forholdsvis særskilte, men alligevel sammenhængende argumentationer i argumenter i den indledende del af kapitel 4. Her samler han det her indledende vi, han talte om i 4:1-7. Det her vi, dengang da vi var umyndige, der ja, men så da tidens fylde kom, og så kom Kristus, og så frikøbte han os fra hvad? I starten af 4, vers 5. Dem under loven frikøbte han fra hvad? Fra loven. Og han har også talt flere gange om den her stoikeia, som man altså ikke længere skal trælle under. Og det er, tænker jeg, det han taler om, en henvisning til, at de altså skal blive som ham, fordi han allerede er blevet som dem. Han er nu som en, der ikke længere er underlagt loven. Den lov, han godt nok var underlagt, dengang han var umyndig, både i tidens store perspektiv, men også før Kristi kom, og før troen kom, og før pneumaen kom. Ja, der var han forskellig fra ikke-jøderne, men sådan er det ikke længere. Nu er han blevet som dem, netop med at de forskelle, der tidligere skilte ham fra galaterne, ikke længere gælder. Tydeligvis, altså Kristus har sluttet alt sammen under et. Han har frikøbt i virkeligheden begge dele, kan man sige. Først og fremmest er det selvfølgelig jøderne, han har frikøbt fra loven, men ikke-jøderne har altså også mulighed for at blive indlemmet i den her virkelighed, hvis de ellers bare vil lade være med at dyrke deres egne fremmede ikke-guder. Og når de så ellers er erkendt og som sådan er erklæret som sønner der i starten af 4:6, med det her, når I er sønner, jamen hvis de allerede er sønner, jamen så skal han selvfølgelig fastholde dem i det her sønnekår, og det er så det, tænker jeg, at Paulus begynder på at italesætte her i vers 12. Jeg siger, nu skal I altså blive som jeg. Nu skal I være de her sønner her, som I bør være. Og det her, det er jo i virkeligheden Paulus, der tager forskud på den paranese, som han først rigtig begynder på i kapitel 5, 2 og frem. Ikke? En
løftet pegefinger, ikke helt løftet nok måske, men altså det er en Paulus her, der tager forskud på imperativerne, som ellers kommer så rigeligt i kapitel 5 og frem. Og med en afsluttende her, forsikring om, at I har ikke gjort mig uret i det, I har gjort. Altså der er ikke tale om, at Paulus som sådan er blevet vanæret. Det, med andre ord, det er ikke for sent, ellers så ville han heller ikke skrive brevet, hvis de allerede i samlet flok havde ladet sig omskære. Men vi fornemmer her, hvor nervøs han er, og hvor tæt det snapper derhen af, hvor kort tiden er, og hvor vigtig hans forsikring om at fastholde dem i denne her virkelighed, så ellers tydeligvis er for ham på det her tidspunkt. Det er jo også hans understregning af det her brødrekår, som her, såvel som alle andre steder, men især her, altså skal fastholde dem. Der er noget, de her brødre er fælles om, i et fælles broderskab i ånden, og netop ikke i kødet, for det kan netop være det samme. Ja, nu skal jeg lige minde mig selv om alt, hvad jeg har skrevet her. Galaterne, siger jeg, formanes til at være ligesom Paulus. Ja, jeg har kaldt det imitatio Pauli, fordi vi bruger så ofte udtrykket imitatio Dei eller imitatio Christi, men altså her er der tale om en eller anden form for imitation. De skal blive ligesom Paulus, ved netop ikke at lægge vægt på kødet og på loven og på alt det, der tidligere adskilte dem. Det er der ikke længere. Hvis de er i ånden, jamen så har de noget at have noget i, og det kan Paulus sætte trumf på i den efterfølgende paranese, når han taler om, at når man er i ånden, så skal man også vandre i ånden. Det skal vi nok komme til. Ja. Og så kan Paulus her i vers 13 og frem indlede sit længere nostalgiske tilbageblik på dengang, hvor han var hos galaterne. Husk nu, at når han skriver brevet her, så er han fysisk fraværende. Og det er i det kødelige fravær, at han altså må minde galaterne om det kødelige nærvær, de havde dengang, men også hvordan det kød, der var dengang i det nærvær, altså var kendetegnet på en helt særlig måde, nemlig ved svaghed. I ved, at det var gennem svagheden i kødet, at jeg evangeliserede for jer tidligere. Og prøvelsen, hymonen, som jeg som sagt altså synes, at vi skal respektere, der står, jeres prøvelse i mit kød, det, og så må vi næsten omformulere, gav anledning til, eller her, I foragtede ikke, hvad netop den her prøvelse, og I spyttede ikke, det er et andet ord for foragt, men som en angelos, en budbringer eller engel, endda som en Guds engel, modtog I mig, ja endda lige som Kristus Jesus. Som sagt, et nostalgisk tilbageblik på de gode gamle dage, dengang Paulus var i Galatien, dengang galaterne kunne se ham med deres egne øjne, dengang han kunne forkynde alt, hvad han så forkyndte, hvad han så i hvert fald indirekte kan hentyde til, at han altså også har forkyndt, det får vi også direkte formuleret her. Der er et godt budskab i det evangelium, som han altså har bragt dem, og bemærk her gentagelsen, og Paulus er jo omhyggelig, med det her med at bringe godt, og de modtager ham netop som en modtog ham netop som en budbringer, ikke? Og en henvisning til at det ved I godt, I ved det, det burde I vide, måske endda I burde kende til det. Det her, det er noget, som I alle sammen har gennemlevet, så det vil sige, han henvender sig i hvert fald i første omgang til folk, han kender i forvejen, til nogen, der ved, hvem han er, at der muligvis er kommet flere til af de troende i Galatien i Paulus' fravær. Det kan vi af gode grunde jo altså kun gisne om her, men det for Paulus synes at være en retorisk pointe, at han henvender sig til læsere, der kender ham i forvejen, og som har set ham i det kødelige svaghed,
som han så ellers har haft på det her tidspunkt. Hvad han henviser til her, kan vi jo af gode grunde ikke sige med sikkerhed. Men han omtaler det som et kødets svaghed. Bemærk, det her Astenaya-motiv er det samme, som han talte om i forbindelse med de her stokaja, som ikke-jøderne, i hvert fald må vi regne med tidligere, var underlagt i 4-9, om hvem det lød, at de altså var svage og fattige eller tomme. Men han altså, dengang han forkyndte i Galatien, hvor længe det så er siden på det her tidspunkt, men det er i hvert fald inden for mands minde og kvindes minde, men først og fremmest mænd, sandsynligvis det er kønnet her. Ja, der var han altså svag i kødet, og at den prøvelse, der var i hans kød, altså på en eller anden måde skulle have udgjort en prøvelse for galaterne, men en prøvelse, der ikke gav dem anledning til, at de foragtede ham. De foragtede ikke prøvelsen med andre ord, og de foragtede heller ikke ved at spytte på. Men om vi kan komme det nærmere, og hvad han, om han mener noget konkret med det her, det har man selvfølgelig gissnet om, lige siden brevet blev skrevet, i hvert fald siden det gled ind i det her Corpus Paulinum, altså den samlede kanoniske samling af Paulus' breve. Vi ved det ikke med sikkerhed, men vi kan sige, at han også i andre breve henviser til en kødets svaghed, og hvor han tydeligvis altså synes, at ville lægge en dæmper på sin egen fysiske fremtoning. Og intet sted i Paulus' forfatterskab giver det selvfølgelig bedre mening end lige netop i Galaterbrevet, hvor pointen handler om, at det her sarx, som altså figurerer to gange her, det netop er svagt. Hvis man gik på Paulus på klingen, ville han nok sige, at det ligefrem var dødt. Men at der altså har været en kødets svaghed, som han har fremtrådt i, er klart. Det er nok ikke en tale om, at han bare var grim, eller utiltalende, eller han så besynderlig ud, eller de ikke kunne rigtig forstå, hvad han sagde. Han mener, hvis han mener noget konkret med det, så er der nok tale om en eller anden form for sygdom. Men hvad det nærmere er, det, som sagt, det kan vi af gode grunde ikke vide. Men hvis det er en sygdom, så er det altså noget, som har udgjort en eller anden form for prøve, så det har været svært at skulle modstå, men noget, som de altså ikke kan Paulus så konstatere, at galaterne ikke fandt anledning til at vende ham ryggen og sige, at han er for grim at høre på, eller som han, som en anden spedalsk en, man går en stor bue udenom, som vi jo kender det både i Leviticus, men selvfølgelig også i de senere evangelier. Der er nogen, kan jeg godt afsløre allerede nu, der vil sige, at den her prøvelse med henvisning til, hvad vi kommer til i det umiddelbart efterfølgende, vil sige, at den her prøvelse i Paulus' kød skulle være en eller anden form for konkret fysisk lidelse, som Paulus har lidt af, som har gjort ham svag. Og her vil man sige, igen med henvisning til, der kommer, at han var svagt seende, at han har haft kontrol over sine talegaver. Han har kunnet tale godt og grundigt, men han har ikke kunne se. Og der kommer nemlig noget af det efterfølgende om, at I ville have revet øjne ud og den slags, som nogle kommentarer så vil sige, at det er så det, som han taler om i den her sammenhæng. Men det bliver under alle omstændigheder gætværk. Sidste ting her. Det her med prøvelse, det vækker jo mindelser om de prøvelser, som mange jo udstår i GT. Det mest kendte eksempel er selvfølgelig Genesis 22 med Abraham, der bliver sat på prøve. Et andet er indledningen på Jobs bog, hvor der også er nogen, der bliver sat på prøve. Men om man skal forestille sig, at den prøvelse her er guddommelig oprindelse, om det er det, Paulus nødvendigvis tænker sig, det kan vi af gode grunde ikke vide, men jeg synes dog, det er en besnærende tanke. Sidste ting, bemærk her, hvordan han både bliver modtaget som en guds, lad os bare sige engel, men altså sendebud i funktionen som en budbringer, og han blev endda modtaget ligesom Kristus Jesus selv. Så de modtager ham på de bedst tænkelige vilkår, til trods for den svaghed i kødet, som han havde. Netop den kødets svaghed, som han nu tydeligvis fremhæver som et centralt element, netop for at understøtte sin grundlæggende argumentation i probationen om, at kødet ikke betyder noget, og man dermed ikke skal tillægge kødet og det kødelige en betydning. Hvis man gør, så frakender man sig
den virkelighed, som er sluttet i Kristus. Og så ville det være det samme, hvis de gjorde det, galaterne, som at de altså havde givet køb på den oprindelige begejstring, som de har udvist. Det mod, de har udvist ved netop ikke at vanære ham og håne ham på den ene og på den anden måde. Ham de så netop altså modtog som en Guds engel, og i virkeligheden som Kristus selv, altså i hvert fald som et klart og tydeligt og synligt sendebud. Jo svagere Paulus er i kødet, desto stærkere er budskabet om kødets svaghed. Ja, jo, jeg minder lige mig selv om, og I kan med fordel skrive det til i margen, hvis ikke det allerede står i Niels Lalland, at Paulus andetsteds, nemlig i 2. kor 10:10, også taler om sin egen fysiske fremtoning, om hvordan han altså var svag i kødet, hvor han i den sammenhæng også taler om sin tale. Så der er nogle motiver, I med fordel lige kan slå efter i den sammenhæng. Og som altid, I skal endelig bare pause videoen, hvis I vil læse med. Ellers så skal jeg nok også uploade PowerPoint-slicene til Absalon i PDF-format. Hvor er da jeres makarismos? Makarios, det betyder salig. Salig, salig er. Eller som man siger i den nye aftale, også i Bibel 2020, heldig. Men altså, makarismos, det er så det aktive, det at der klager nogen for salig. De vil på godt gammeldags dansk vil sige saligprisning. Hvor er da jeres saligprisning? Jeg vidner, eller bogstaveligt talt, jeg er en martyr, men det eksisterer ikke rigtigt på det her tidspunkt. Jeg vidner for jer, at hvis... Og det er den her faste formulering, hvis det var muligt, så efter at I havde revet jeres øjne ud, så ville I give mig dem. Er jeg således blevet jeres fjende, i det jeg siger sandheden til jer? Paulus kan her modstille galaternes tidligere begejstring, direkte henvisning til deres saligprisning, ikke over Paulus' kød, men over hans stærke budskab, som han netop har leveret i den her kødelige svaghed. Det kan han så altså modstille med det tilsyneladende fjendskab, er jeg nu blevet en fjende for jer, som altså nu synes at gøre sig gældende, når han nu her siger sandheden, når han forkynder, taler sandt til dem, hvilket han jo vil nok sige altid har gjort, men det synes altså, der synes altså nu har været skabt en eller anden form for splittelse imellem Paulus og galaterne, så meget kan han konstatere. Og som det fremgår meget klart af det efterfølgende, så er den her splittelse ikke noget, galaterne selv har forvoldt. Det er de her, de andre modstanderne, som altså ene og alene bærer ansvaret for den her pervertering af det ellers gode forhold mellem Paulus og den her konkrete læserskare menighederne i Galatien. Når han så i anden halvdel af 15 siger, jeg bevidner, jeg sværger, at hvis det var muligt for jer, jamen, så ville I ellers have revet jeres øjne ud og givet mig dem. At der er så kommentarer, der vil sige, at henvisningen her til de her jeres øjne er så specifik i sammenhængen, at det simpelthen giver bedst mening at formode, at Paulus på det her tidspunkt har lidt af en eller anden form for øjenlidelse, måske stær eller et eller andet, som har gjort ham ude af stand til at se, og at hvis det var muligt, at det er der så nogen, der kommentarer, der vil sige, at de simpelthen ville kunne tage deres øjne ud og stikke dem ind i hovedet på ham, så ville de have gjort det. Jeg kan godt lide tanken, og jeg synes også, at den er besnærende, og det ville også passe fint med den afsluttende del af brevet, hvor han jo altså understreger over for dem, at se i 6:11, at se med hvor store bogstaver jeg skriver til jer, det simpelthen skulle være fordi han ikke rigtig kan se, medmindre han altså skriver med meget, meget store bogstaver.
Jo, lad os da endelig bare lege med tanken, men det er så i så fald ikke noget, som han bruger krudt på i andre sammenhæng i sit forfatterskab at tale om. Det kan ikke udelukkes, at han på det tidspunkt, hvor han grundlagde menighederne sammen med sine medarbejdere, har lidt af en eller anden lidelse, det er det, han henviser til, men det er som sagt altså ikke helt entydigt. Hvis man skulle se det her som en mere symbolsk omtale, så kunne man, men det bliver også en fortolkning, slå ned på, hvad Paulus har introduceret i starten af probationen i 3.1, om at det netop også, hvor han to gange i 3.1 altså henviser til noget, der har med øjne at gøre, hvor han spørger det her, I kan bladre hen i 3.1, tis hymas ebaskanen, som er det her med at fortrylle, det er noget med at kaste onde øjne, og så kommer der netop i det efterfølgende, jer for hvis øjne Jesus Kristus står skrevet som korsfæstet. Og så vil jeg så i den forbindelse også medtænke den her vægtlægning, jeg i hvert fald har foretaget på Paulus' tale om skriften i kapitel 3 i øvrigt, blandt andet i 3:22, men hvor det der netop synes for ham en pointe, at skriftligheden i sig selv er har med synlighed at gøre, og at loven i dets formidlede synlige funktion som skriften som sådan har en betydning, og hvor han så siger, men det behøver vi ikke længere, fordi loven er ikke skrevet i det ydre, men skrevet i det indre, som sådan behøver vi ikke vores ydre øjne for at se. Vi skal ikke længere vurdere noget i det ydre kød, men på det indre sindelag, og selvfølgelig noget, der, hvis man har det rette sindelag, selvfølgelig giver sig udtryk i den rette form for ydre gerning, det er klart. Men der kan være noget med det indre og det ydre også, og hvor han altså allerede, som sagt, i indledningen på probationen har sagt, at galaterne er blevet fortryllet. Og der tænker jeg, at det kunne være det, han også i hvert fald indirekte taler om her. Forskellen er selvfølgelig, at han her omtaler det i sådan et flashback-agtige vendinger, med at det var muligt, hvis det var muligt dengang, så ville de have gjort det. Så det er det der hypotetiske i fortiden sagt. Men om det, hvad han nærmere tænker på, er af gode grunde umuligt for os at svare på. Og det er selvfølgelig heller ikke noget, jeg forventer, at I har et fuldstændig klart svar på til eksamen. Men det er under andet side vigtigt, at I er opmærksomme på, hvilke mulige betydningsnuancer, der kan ligge i talen her om det her med øjnene. Jeg i tale sætter også det med øjnene i noterne her. Og så bemærker jeg lige, kan jeg se, at nede i vers 16, at Paulus altså i det foregående har talt om evangeliets sandhed i henholdsvis 2:5 og i 2:14, og han også senere hen taler om sandhed og om at være lydig mod sandheden i 5:7. Så der kan være noget også der, han altså synes at tage forskud på. Og at han her så taler om at være fjende, det er kun det ene sted i Galaterbrevet, vi møder det, men som der også, jeg noterer her, jamen, så er det altså noget, han kan bruge i forskellige sammenhænge i sine andre brev, både første kor og i Filipper og Romerbrevet, og derop til flere steder. De er ivrige for jer, ikke godt, ikke er det gode, men de vil udelukke jer, for at I skal være ivrige for dem. Det er godt at være ivrig i godt eller i det gode altid, og ikke kun, når jeg er hos jer. Det sidste, det er sprogligt set nogenlunde forståeligt, indholdsmæssigt, straks lidt sværere, jeg skal nok forsøge at forklare. Her bemærk
hvordan han her skifter i et og samme nu, nærmest i et og samme åndedrag, skifter fra en tale om I og jeg, og så til et de i tredje pluralis. Og det gør han, og det er første gang, han gør det i brevet, og han kommer også til det i afslutningen på brevet. Og når han bruger tredje pluralis her, så er det også med en klar modtager i tankerne, nemlig altså de her modstandere. Det er dem, han taler om i de her anonyme og klart anonymiserede vendinger, og hvor han altså i et og samme åndedrag modstiller det her de med det her jer. Og at de er ivrige for jer, ikke godt, ikke er det gode. Det er ikke en god ting med andre ord, at de gør det. Det er ikke med et godt formål, men det er i stedet for med det stik modsatte, nemlig det at ville udelukke jer fra noget. Hvad han mener med det her udelukkelse, det kommer han ikke rigtig ind på i denne her sammenhæng, så det bliver under alle omstændigheder en fortolkning. Men også der vil jeg henvise til det vers, jeg henviste til for ikke så længe siden i 3.22, hvor han siger, at skriften har indesluttet alle ting under synd. Og den her indesluttethed hedder så altså synklejo, og her er det altså ikke klejo, men altså med den her rod bibeholdt. Og det tænker jeg nok er for Paulus et udtryk for en og samme ting, nemlig det at ville udelukke nogen fra, først og fremmest altså fra fællesskabet med andre, herunder Paulus og andre troende, er samtidig også netop at ville indeslutte dem igen under loven, for bare at lave den der kobling til 3.22. Men hvem det snarere er, man bliver udelukket fra, eller hvad det er, man bliver udelukket fra, det vil han ikke rigtig ud med her. Han kommer mere ind på det i den aller sidste del af brevet. Men, og det bliver en fortolkning, jeg vil sige, at man bliver udelukket fra i virkeligheden, fire forskellige ting i ikke nærmere prioriteret rækkefølge. Man bliver udelukket fra de øvrige omkringliggende menigheder, de menigheder, som også er i Kristus. Dem bliver man udelukket fra, og det er det, de her modstandere altså søger ved at vinde galaterne til sig og få dem hen på deres side ved altså at forsøge sådan at overtale dem til at lade sig omskære og dermed komme ind i folden, om man vil, og blive til jøder og som sådan anerkende lovens gyldighed, fortsatte gyldighed, og dermed også anerkende kødets gyldighed, det som Paulus ellers brugte så enormt meget krudt på at forklare jo, hvorfor at det ikke længere er tilfældet. Det er den ene ting, altså omkringliggende menigheder. Den anden er muligvis, men det bliver også en fortolkning, jøderne i Kristus, de der, som med Paulus i det her vi, det han, vi han altså har talt om senest i hvert fald i 4:1-7, om hvem det gælder, at vi så er blevet frikøbt fra loven. Dem har man ikke længere heller noget tilfælles med, hvis man ellers bliver, indlemmet i de her modstanders folk og menigheder, som sådan fastholder loven, har en gyldighed, den lov, som jøderne jo, i hvert fald dem, der er i Kristus, er blevet frikøbt fra, som han senest har sagt i 4:5, i kapitel 4, vers 5. Så det er den anden instans, man bliver udelukket fra. Den tredje er selvfølgelig Paulus selv, man bliver udelukket fra, og det vil nok være for mange det mest nærliggende at sige i den her sammenhæng, at de vil jeg ikke noget godt, men de vil altså udelukke jer fra mig, og dermed også sætte større skel imellem mig og jer, kære galater, end det skel, jeg egentlig har forsøgt at ødelægge og underminere i min egen tidligere evangelisering hos jer. Den sidste, den fjerde ting, man med al sandsynlighed, altså ifølge Paulus, også bliver udelukket fra, det er simpelthen Kristus, at hvis man fastholder, at loven fortsat har en gyldighed, og kødet betyder noget, og forskellen i kødet betyder noget, så er det samtidig også en underkendelse af Kristi død i kødet. Det han altså så ofte har
lagt krudt på, men ikke mindst altså selvfølgelig i den afsluttende del af kapitel 2 i 2.21, netop henvisning til, ellers var Kristus død forgæves. Det vil være effekten og konsekvensen af den her form for indesluttethed i modstandernes agenda. Det vil altså være at underkende den død, som Kristus har lidt i kødet, og den delagtighed, som man kun kan have i Kristus og dermed med Gud, og den det broderskab og det søndekår, man har netop i Kristus og ikke udenfor. Nå, det var om vers 17. Hvad han så nærmere mener om vers 18, det kan man spekulere over, og det har man gjort langt og længe. Jeg kan ikke give et helt entydigt svar, desværre, og under alle omstændigheder vil det som altid være en fortolkning. Men han synes altså at understrege, at det der med at være ivrig i sig selv er en god ting. Og han har altså i det foregående i 17a, kan man sige, understreget, at de ivrige for jer ikke er det gode. Men dermed ikke sagt, at det ikke er en god ting at være ivrig. Og den her iver, tænker jeg, er nok Paulus, der medtænker, hvordan at galaterne var ivrige for ham, dengang han var hos dem. At iver i sig selv er en god ting, og det er en god ting at være ivrig for det gode. I det gode, med henblik på at gøre det gode, tænker jeg. Og det er jo det, han bruger enormt meget krudt på i den efterfølgende paranese, om at man skal være ivrig for at ville dyrke ånden og vandre i ånden og leve i overensstemmelse med ånden og lade ånden tage rod og som sådan danne grobund for de frugter, som så kommer ud af åndens gode virke. Og det er godt at være ivrig for med henblik på at gøre det gode altid, og ikke kun når jeg er iblandt jer. Og det her, det må vi jo sige, er højaktuel tematik, Paulus tager op her. Forskellen på fravær og nærvær. Det her, det er en Paulus, der anlægger en social distance. Ikke nødvendigvis med vilje, men det er en erkendelse af, at han kan ikke længere være nærværende i kødet, sådan som han tidligere var. Og hvor han så siger, men det er en god ting at være ivrig med henblik på det gode. Altid, ikke kun når jeg er iblandt jer. Det vil sige, det er sådan set en god ting at være ivrig, men det er et spørgsmål om at være ivrig for det rette, og man skal ikke lade sig motivere af Paulus' fysiske nærvær. Det at være ivrig er en god ting at udvise i sit eget virke blandt brødrene, man nu engang er iblandt, vi vil sige helt aktuelt derhjemme. Men altså, Paulus er ikke pt. Der, hvor galaterne er. Det ved han godt, og det er selvfølgelig i sidste ende også et problem, som det skal vise sig i vers 19 og 20. Men for ham her er det vigtigt at fastslå, at der er ikke noget galt i, at jeg nu pt. Er fysisk fraværende. Det er snarere altså, tror jeg, han vil sige frem, en god ting, at jeg er fraværende, fordi det giver jeg mulighed for at udvise den iver for at gøre det gode, som I altid bør udvise. Ikke kun, når jeg er der til at retlede jer. Nu er I voksne. I burde være gået ud af skolen. Burde ikke have brug for en pædagogos. Burde ikke have brug for at lære denne her verdens ABC, eller være underlagt stoikeia af nogen art. I er frie, voksne, modne, ansvarlige brødre og sønner af Gud. Og når I er det, jamen, så har I fået alt, hvad I bør have for at kunne vandre ud og gøre det gode i alle tilfælde, i alle dem, over for alle dem, I ellers er iblandt, uanset hvor jeg så ellers pt. Paulus befinder mig ude i verden. Ja. Jo, sidste ting, som jeg lige minder mig selv om, kan jeg se, det her med iveren, det kan han også jo sige om sig selv i 1.14, om hvordan han var ivrig for de her fædrene overleveringer. Og det er jo så det, vi også kender i en senere sammenhæng, også på Paulus' egen tid, om de her zeloter, som i optakten kommer til at spille en afgørende rolle i optakten til den første romersk-jødiske krig. Jeg museer lidt over Paulus' mulige bagtanker med vers 18, også i noterne her. Iveren, siger jeg, må galaterne beholde og fastholde i dem selv, uagtet hvem der ellers måtte være til stede eller ej.
deres iver, den iver, de alene kan have blandt dem selv i Kristus og i ånden, en iver for det gode og en iver for at gøre det gode, både i mennesker og ikke mindst i Guds øjne. Ja, og det siger jeg netop med henblik på, at Paulus nu tænker, jeg godt ved, hvor han skal hen. Han har allerede i 4:12 begyndt den lille løftede pegefinger, I skal være som mig, og nu det samme her, det er sådan en slet skjult forberedelse på den parenese, han så først rigtigt påbegynder i starten af kapitel 5, men som altså nærmer sig med hastige skridt. Og så er vi nået til de sidste par vers, hvor Paulus siger, mine børn, som igen jeg føder under smerter, indtil det tidspunkt, hvor Kristus bliver omdannet i jer, jeg vil, eller ønsker, dels at være hos jer nu, og dels at forandre min stemme, fordi jeg er usikker, eller måske der rådvild, med hensyn til jer. Her møder vi Paulus, når han er allermest følelsesladet. Og her, hvor han gør allerstørst og klarest brug af patos. Han taler direkte til læserne. Det kan han jo gå mange steder, men altså her ikke i omtalen som brødre eller som galater, men her som børn. Og det her børnemotiv skal selvfølgelig med i lyset af, hvad der kommer i anden del af vers 19. Bemærker han siger tekna i tekstkritikken, teknia, altså i diminutiven små børn. Men han siger ikke sønner her, eller døtre for den sags skyld. Det er ikke kønnet, det er børn, MK, der er tale om. Børn, som jeg nu igen føder under følelsessmerter. Det her odino, det bruger Paulus også blandt andet i 1. Tess, og han kan også bruge det i Romerbrevet kapitel 8. Det er synodino, hvis nok. Og i Romer 8 er det skaberværket, der også føder under smerter. Så glæd jer til det, når I kommer dertil på NT3. Men Paulus bruger det her i Galaterbrevet som en omtale af sig selv. Og det er jo generelt set her i 12-20 i flashback en tale om, at han allerede en gang har knoklet. Han har en gang allerede evangeliseret. Det har været hårdt, det har været forbundet med smerte, og nu tydeligvis kan han altså konstatere, at han altså igen, Palin, skal føde dem under smerte. Altså, oversat, hold op, hvor skal jeg bruge meget tid på at forklare for jer dumme galater, hvor er der meget, I ikke har forstået, hvor er der meget, I har glemt, hvor let er I blevet ført bag lyset og er blevet ført bort fra mig og fra det eneste sande evangelium til, som han siger indledende af brevet, til noget, der ikke er et evangelium. Men nu kan Paulus så sige, nu kan jeg jo så konstatere, at jeg igen må føde jer på ny med de her fødselssmerter, med henblik på det tidspunkt, hvor Kristus altså må blive omdannet i jer. Det her omdannelsesmotiv at blive omdannet og blive dannet overhovedet, er jo noget, Paulus også kan tale om, ikke i de samme vendinger, men altså i samme sådan semantiske grundbetydning om sig selv i slutningen af kapitel 2, ikke? At man er blevet korsfæstet sammen med, og han kan også i Romerbrevet sige, at man er begravet sammen med, at man på den måde er blevet dannet som Kristus, eller rettere, altså Kristus er blevet dannet inde i en, der er nok tale om en eller anden form for proces. Og det er jo selvfølgelig her, at jeg lige nævner min egen favorit, Michael Gorman, og hans tale, som jeg også har nævnt for jer før, om at være krukiform, at man former sig efter Kristi kors. Og her er det altså Kristus, der på en eller anden måde skal dannes og omdannes i jer, og skal altså fylde jer ud med hud og hår og alt, hvad der er inde i. Det er altså Paulus, når han appellerer på det
allerkraftigste til, at de nu her må forstå, hvem de er, de her galater, at de altså hører ham til og ikke de her modstandere. Og så til trods for, at han har brugt så meget krudt i det foregående på at igen at lovprise betydningen af, at han nu er fraværende pt., så kan han altså ikke afholde sig helt fra og i tale sætte til sidst, hvor ville jeg egentlig gerne nu her, være hos jer igen, må vi sige. Netop med det henblik på, at jeg måtte forandre min stemme, eller omskifte min stemme. Både altså, tænker jeg, både om, at han vil omskifte fra den skrevne stemme i brevet til det talte ord, men også sandsynligvis noget med tonefald. Han vil gerne kunne tale mildt, og det under alle omstændigheder jo også lettere at rause og komme med de her opfordringer ansigt til ansigt, end det er med brevet som mellemmand. Og det begrunder han så med, at han er helt ud af sig selv med henblik på dem, at han aner simpelthen ikke sin livende råd. Og det er en Paulus her, som altså er sted, hvor han er. Han kan af en eller anden grund altså ikke pt. Bevæge sig til Galatien. Så brevet må gøre det ud for hans eget fysiske nærvær, det substitut, han nu engang har. Han kan heller ikke sende en anden i sit sted. Det vil heller ikke ligesom passe ind i sammenhængen. Og derfor så kan han kun ytre et fromt ønske, og det bliver nok bare et fromt ønske om, at han altså måtte nu være hos dem. Vil sagtens vel vidne, at det er ikke muligt for ham. Sandsynligvis fordi Herren vil, at han skal gå andre steder hen. Sådan omtaler han i hvert fald sine rejseplaner, blandt andet i Romerbrevet. Så Paulus ved godt og er så bevidst om de problemer, der er forbundet med brevet som kommunikation og brevet som trøster i den her sammenhæng. Jeg gider, at han kunne Paulus være der selv i kødet, men det kan han ikke. De må nøjes i gåsøjne med brevet, og da heldigvis for os, så vi har noget at holde os til og kloges på, hvad Paulus ellers mener. Og hvor han ellers på det allerkraftigste nu her forsøger at nå direkte ind i hjertet på galaterne og få dem til endelig langt om længere at forstå, hvad det er, de tydeligvis har glemt. Og han afslutter så i det, vi kommer til næste gang med den her Hagar Sarah allegori, som er hans forsøg på at eksemplificere det, han allerede har taget tillid til, både i det, vi har haft til i dag og i det forudgående. Altså i tale sætte en gang for alle og få endelig sat klart og sat det helt fast for læserne og de her stakkels galater, hvilke vilkår de egentlig har at leve under, og hvordan de skal se på sig selv. Ja. Jo, der var en henvisning, som sagt, til fødselsmetaforen i Romer 8:22, og at der i øvrigt er nogle koblinger på kryds og tværs, ikke mindst i Romer, hvor den her sammenhæng er helt oplagt. Og det var simpelthen alt, hvad jeg havde om Romer 12-20. Det er jo et langt flashback, hvor han dels selvfølgelig i tale sætter de gode og gunstige vilkår, han selv blev modtaget under i sin tid, og hvor villige læserne ellers var til at lytte på ham. I de gode gamle dage var alting fryd og gammel. Der var de ivrige for ham, og de ville sågar rive deres øjne ud, hvad man selv skal forstå med det. Men i mellemtiden, så er der altså nogle andre fra vers 17 og frem, som er ivrige på galaternes vegne, og tydeligvis altså gå med bumske lavtanker, lumske bagtanker om, altså vi udelukker dem fra den ene og den anden og den tredje og den fjerde ting. Ikke mindst altså med henblik på, at de så galater må være ivrige for dem, altid dem i anonymiseret form. Og hvor Paulus så altså i den afsluttende del kan italesætte, hvor vigtigt det er at fastholde iveren og gejsten for det gode, til trods for Paulus altså nu her netop er fysisk fraværende. Og det så i sig selv er meget sigende i lyset af, hvor lidt vægt han ellers generelt må sige sig ligge på kødet og kødeligt nærvær, andet end det nærvær, der er i kødet, i Kristi kød på korset. Og som sagt, næste gang kigger vi så på den her Hagar Sarah allegori. Tak som altid, fordi I lyttede med, og jeg skal nok skrive til jer
med yderligere info, både om den ene og den anden ting herunder, også om de her livestreams, som jeg allerede vil forsøge at få etableret fra den her uge og frem. Tak for i dag. Hej.